kommet ud herinde nu, og vi er lige i gang med at lave en smule warm-up, skal til at sige. Opvarmning på alt det her med, bare det kommer i gang igen. Der er ikke så mange mennesker endnu, men de kommer nok senere. Eller det gør de, for der er flere, hvad hedder det, borde, der er kørt op til, der kommer 4. og 5. klasse, og det bliver meget sjovt. Så vi vil lige finde et sted at stille kamera, så vi kommer i gang med opvarmning. Jeg prøver lige igen. Ja, jeg prøver en gang, faktisk kommer rundt på der. Men vi kan ikke se det herfra, tror jeg. Men helt et stykke her på kristne. Man kan se, du er lidt rød. Jo, faktisk. Og det sviger. Det er ekstremt. Var det derinde? Eller var det derinde? Jeg ved, at det begge steder. Kom glad. Jeg tror, jeg har fundet ud af nu her, hvorfor det var, at jeg bailede i, hvad hedder det, min kaboom første gang. Fordi mig og Christian, vi tror, at han tænker nu, fordi hvis jeg lander lidt forkert på selve trampolinen, så kommer jeg ikke ordentligt tilbage. Og det har så gjort, at jeg har fået et halvt rødt mærke i ansigtet, fordi jeg lader køre trampolinen. Vi prøver lige at lave en opsat, hvor jeg kan prøve at se, at jeg kører, hvad hedder det, kaboom. På den måde, jeg gør nu her, ser måske lidt bedre. Åh, jeg er til at bruge den. Ah, dårligt! Jeg har lidt svært med lige at finde ud af, hvad sådan helt præcis skal lave, fordi der er ikke så mange sådan var i går, hvilket faktisk er helt fint, fordi det der ikke er så mange, så kan vi selvfølgelig hoppe noget mere og få optaget noget mere. Så vi bare lige finde ud af, hvad det helt præcis skal lave. Vi kan få optaget det. Jeg har fået min kaboom tilbage igen, det er awesome, ja. Awesome simpelthen. Så nu skal jeg bare lige finde ud af, hvad vi lige gør. Om det hedder at gå ind på supertrampolin og hoppe der lidt. Med der var en, der var ledig. Mener jeg faktisk. Vi kan prøve at kigge, og så har vi det, der hedder et kæmpe trampolin med væg på op i væggen også. Vi kan tage, eller så har vi dragende også, vi kan gøre et eller andet. Så det finder vi ud af, jeg ved godt, hvad for det er for noget. Jeg tænker, en ting, der kunne være sjov til en af mine andre videoer, var... En ting, der kunne være sjov til en anden video, det var, at vi skrev ned i kommentaren på den her video. Hvad for nogle tricks, jeg skulle prøve at lave, og prøve i hvert fald at prøve på, fordi... Jeg begynder sådan at blive bedre og bedre til mine tricks. Så det kunne være meget sjovt, hvis vi kunne gøre det. Christian, jeg kan nu konstatere, at det med at spille airhockey, sådan helt normalt airhockey, det skal vi ikke gøre, fordi vi er ved at skyde folk, der står bag den mur der, ned med pukken. Vi finder ud af et eller andet, og så kommer vi nok tilbage på flere trampoliner. Så gør vi til et problem. Så. Nej, så gør igen. Hej Christian. Dag. Vi har sådan i længere tid nu fundet ud af, at hvis du tager et barbeer seat i 2 dage streg, så smadrer du din krop sådan virkelig. Dine fødder er næsten hævet under bunden, og bare generelt så gør det bare nalle. Men altså Christian, der er en ting. Hvad vi ikke gør for vores seere. Du er med i den alligevel. Så det var nice.
Okay, vi er kommet hjem nu efter sådan 4-5 timers Baboon City. Det har været voldt sjovt. Var godt lige nogle personer, var sådan lige lidt for meget til sidst. Så udover det har det været mega fedt, og jeg mødte nogle flere mennesker i dag. Så, men nu vil jeg lige om lidt nå et tog mod Aarhus, og så vil jeg redigere den her vlog. Pisse hyggelig weekend, som vi helt klart må gentage meget snart igen. Er vi enige derovre? Ja. Det bliver vi nødt til. Det har været skide hyggeligt og bare mega fedt at møde en hel masse nye mennesker, og jeg håber, at det kommer til at ske igen. Og så må vi se, om vi kan nå flere mennesker, vil lære at kende, så kører det på Boom Meetup. Det var for sjovt. Så, men husk, smid et like på den her video, hvis du lide, når de er helt nye, så husk ned at trykke subscribe. Det vil være vold over sådan for mig. Og så tak, fordi I gik med på den vlog her, og vi ses igen i næste vlog.